En politibetjent blev ved femtiden her til morgen skudt i hovedet, da han kom i skudveksling med bevæbnede røvere ved Købmagergades postkontor i København. Lige nu står jeg på Blekingegade ved gruppens stemlejlighed. Her blev der planlagt en masse røverier, og det var mødestedet for banden. Lige nu står jeg på Købmagergade, hvor der den 3. november 1988 tidlig morgen skete et røveri mod posthuset, hvor Blekingegadebanden slap afsted med 13 millioner. Under flugten fra røveriet kom Blekingegadebanden i skudveksling med politiet, hvor en 22-årig politimand blev ramt i øjet af det, der bare skulle have været et varselsskud. På en formiddag i april 1989 blev Niels Jørgensen anholdt af politiet i det her hus bagved. Han sad herinde i sin farmors sommerhus i Assebro sammen med sin 6-årige søn, da 5 kriminalbetjente kom ind og anholdt ham. Niels Jørgensen var blevet skygget af politiets efterretningstjeneste i månedsvis.